Det gør jeg nemlig. Jeg står selvfølgelig klar med Louise Dorf-Petersen. Godmorgen, Louise. Ah, god formiddag, kan vi godt sige. Ja, det må man nok sige. Der bliver så milde vinde, siger Maj-Britt deroppe, hen over landet, og ja. Vi går i foråret i møde. Og så skal man jo ud og være udenfor. Og der har du så en masse bud på med, hvad vi skal sidde i. Skråstrej ligge i. Ja. Hvor starter vi henne? Jamen, vi starter her med det, som jeg sådan lidt kalder overskudsmøblet, fordi man kan sige, det man sådan kender havemøbler for, det er jo bord, bænk, to stole, sådan helt. Men der er jo hele den her tendens til, at man er begyndt at tage alt det her, der er indenfor, og begyndt at tage det udenfor. Og det kan man sige, det er for eksempel sådan en ting, som at man har en himmelseng. Som er fra et firma, der hedder Plus. Og med tag i? Med tag i, ja, så man kan ligge og du ved, slappe af og nyde brisen, den blide brise, der kommer ind her. Og jeg synes, det er enormt sødt, og den fungerer rigtig, rigtig godt på en terrasse. Det samme er der også en tendens, det er jo for eksempel den her fra Trip Trap, som er jo, Trip Trap er jo kendt for sine meget, meget fine ting. Og sin super lækker den, hvis man kigger på forarbejdningen af den, og sådan, det er jo virkelig. Det er meget, meget, meget smuk lavet, ja. Og altså, du ved, det hele er kram, altså 100%. Det er heller ikke nogen billig daybed, det der. Nej, det er jo lige det. Fordi den koster omkring 10.000 kroner. Ja. Så det er dyrt, men jeg vil sige, det er også et møbel, som jeg i hvert fald personligt godt kunne finde på at tage ind i min stue, når sommeren er over. Mm. Det synes jeg faktisk godt, den kan. Hvis man så ikke ligesom synes, at man har måske pengene til det, så kan man jo faktisk lave sin egen. Ja, ja. Der begynder vi jo at kunne være med. Altså en palle, den kan man skaffe. Det kan man skaffe, ja. Og så en gang pude ovenpå også. Så, lige præcis. Altså vil jeg sige, nu står den helt råt her, men man skal selvfølgelig måske lige give den, slibe den lidt og give den en grunde. Og ja, ja. Så kan man jo give den en flot farve også, ikke? Så ja. Man lige pludselig har man et møbel. Jamen til 1.500 med puder og det hele, ikke? Så ja. Det er jo, ja, du kan pude for under 1.500 kroner. Ja, i hvert fald dem her, der ligger her, ikke? Ja. Og så jeg synes, det fungerer rigtig, rigtig godt, og jeg synes også, det er sødt. Det har noget sådan lidt loose over sig. Hvad hedder sådan nogen? Hedder den flyder? Eller hedder ja, men de her to kan man jo kalde daybeds, ikke? Ja. Det hedder den der faktisk også, så det er ikke så meget. Ja. Og så er der jo himmelsengen. Og så er der himmelsengen. Ja. Men jeg kalder det sådan lidt overskudsmøbler, fordi jeg synes, det er sådan noget, jamen når man har den der ekstra tid, så ligger man og flyder her. På et tidspunkt, så har man læst sin bog og ligget og drukket sin lille friskpresset juice, og hvad man ellers gør, når man ligger på dem der og rejser sig op, fordi nu skal man også have en lille smule frokost, så skal man op og sidde lidt ved bordene her. Ja. Og der ser du lidt samme tendens, det der med at tage noget indenfra. Ja, men den her, det er jo rigtig, rigtig tydeligt, den tendens. Fordi alle de her ting, man ser her, ligner jo faktisk noget, der burde stå inde i dagligstuen, ikke? Gulvtæppet, det er et udetæppe. Kan det ligge ude? Det kan simpelthen ligge ude hele året. Det er Caneline, der laver det her, og det fungerer helt optimalt. Det eneste, man selvfølgelig skal tænke på, det er, at hvis du har det liggende på en træterrasse, så flytter du det en gang imellem. Men det er simpelthen kun på grund af træet. Det er ikke, fordi det ikke kan holde til. Nej, nej. Så, og det samme gælder det her barkebord. Det er jo også, som er metal. Som er metal, ja. Og som er meget smart. Du kan jo flytte det rundt, ikke? Og tage det med ud, hvor du nu vil, og så kan du lige gøre sådan der. Ja. Men det, der er det smarte ved det her, det er jo også, at det er virkelig noget, du ser, altså alle nærmest producerer barkebord lige for tiden til inde. Og de har så valgt at lave det her til ude, og det fungerer jo så fint, synes jeg. Dem der, det er jo også puffer. Udepuffer, men også nogen, der kan holde til. Kan jeg jo mærke, det er også, jamen det er simpelthen lavet til ude også. Og jeg synes jo, det er super fedt at købe sådan nogle stykker, lægge dem rundt om sådan noget her, og så lave sådan en helt lounge-miljø på den her måde. Det fungerer jo så fedt. Ja. Men de tåler ude. Vind og vejr og alt. Der er ikke så meget pjat der. Så det er, og det samme med stolen derovre, fordi stolen, den har det samme materiale. Det er det samme. Og puden er også lavet til ude. Ja, det er smart. Ja, så det er ikke noget med, som det normalt er også med de andre puder, jeg lige har vist. Der samler man jo det hele sammen, og så løber man ind, når det begynder at regne. Ja, hver gang der lige kommer, men den bliver man altså bare stå. Dem her lader derude. Man det stå, så det fungerer jo optimalt. Louise, du har i den helt billige afdeling også taget et bud med fra IKEA. Ja. Og det er jo den helt klassiske. Det er den helt klassiske, men det er også fordi, jeg gerne vil vise, at hele den der tendens også mormors kolonihave, den er altså rigtig, rigtig meget oppe også. Og det er de farverne og de glade liv og det der sådan oasen, man laver i byen. Og det er jo et rigtigt bymøbel, kan man sige. 270 kroner for et bord med to stole, så kan det simpelthen ikke gøres billigere. Altså, det er jo helt vildt. Og lige ud på altanen, ikke? Jo, altså jeg vil, perfekt nemlig, og så jeg vil nok gøre det, at jeg vil give din farve. Ja, det er jo fordi, det vil du nok. Ja, jeg synes jo, at så har man jo lige pludselig lidt ekstra penge til at købe en bødt maling, ikke? Og den der stol, er det tilfældigt, du har sat den sammen med det? Nej, men det er også igen, jeg synes, at det er også et møbel, som er sådan, det der rattanmøbler er rigtig, rigtig meget tilbage igen også. Vi kender det jo også fra den der sådan mormors kolonihavehus, og i det hele taget, hele den der sådan stemning af kolonihave. Og nu er det
Nu er der nærmest, altså, der er også rigtig mange, der laver det. Caneline, som vi så lige her før. Sagde, fordi jeg sagde jo lige umiddelbart, så sagde jeg, det der, det er jo en bambusstol, som man har kendt den altid, men det er i virkeligheden et andet materiale. Ja, men det er også noget hurtiggroende materiale, der hedder retan, som du ved, laver det samme som bambus også. Ja. Som også har den der miljøvenlige ting i og med, at de gror så hurtigt. Så den er bæredygtig også? Altså, den er jo god samvittighed. Der er ikke nogen truede regnskov eller noget, der er gået. Det satte sig i hvert fald ikke på. Altså bambus, der skal man altid føle sig godt tilpas, ikke? Når man, og det er bambus herover også jo. Altså, ja. Sæt dig ned, Louise. Nu skal vi sidde lidt. Og bambus, det ved jeg jo. Altså, det er jo det her hurtigt voksende, og det er... Det er god samvittighed, Møb. Det er god samvittighed hele vejen. Det er det. Og lige et lille håndklæde, hvis du har været ude at bade. Så glimrende her. Ja, altså jeg tænker jo på den her, så tænker jeg jo også noget nostalgi, for jeg tænker jo på dækstolen og Storebæltsfærgen, og man sad her og grinede af folk, der stod og klappede dem ud, ikke? Og, så, jeg ser en American Liner, jeg ser Atlanterhavet og lige den der. Hvad koster sådan en her? De her, de ligger på omkring 900 kroner. Okay. Ja, så det er jo sådan til at, det er sådan til at have med at gøre. Jeg vil sige, det er jo heller ikke noget møbel, der altså. Det skal ind, ikke, om vinteren. Det skal man skal pleje det, og man skal passe på det. Men det er også en rigtig, rigtig modemøbel lige nu. Også med farverne, ikke? Det der med sådan at mixe. De findes i mange forskellige farver, så man kan lave sådan helt... Der er jo nogle gange, at de her dækstoler, sådan, at de er meget vakkelvogne og sådan, men de her, de virker jo sådan meget... Jeg synes, de er okay. Ja. Ja. Det fungerer rigtig, rigtig fint. Ja. Altså jeg synes meget, det er den der sådan tilbagelænethed og afslapning og solser, og jeg ser det der dæk for mig. Godt. Så hvis vi lige opsummerer en gang. Det er at tage noget, der godt kunne have været indenfor i huset, i virkeligheden tage det med ud. Ja. Eller de der daybeds derovre. Lige præcis. Tag nogle af de der bakkebore. Ja. Tag dem med ud. Og så ofre nogle puder, der kan tåle noget vand. Ja, det synes jeg altså var helt ærligt. Altså, også fordi, at igen, hvis man tænker på, altså det der sofa-lounge-miljø, er der jo rigtig mange, der bruger nu. Så nu kan man supplere lidt med puffer og de møbler, som normalt hører til indenfor. Ja. Louise, jeg henter en kaffe latte og en croissant, så skal vi så nok få en god form det her i Bengårdshallen. Ja, tusind tak for besøget. Jamen, tak. I denne her uge, der blev programmet til Roskilde Festival offentliggjort, og det var jo blandt andet med manden på skærmene bag mig, altså Stevie Wonder, som var på programmet. Selvom der er godt og vel 3 måneder til Stevie Wonder går på orange scene til Roskilde Festival, så kan vi godt allerede nu begynde at glæde.